Henriksen, hvad laver du på dine fridage? Nå, når solen skinner, så driver jeg den her hjemme i seng. Det var som fanden. Hvad gør du så, når det er regnvejr? Så tager jeg ud og fisker. Fisker? Ja. Er du også lystfisker? Nej, tak. Nej, du, jeg har sgu ikke tålmodighed til at stå der en hel dag og glo. Hvad laver du så på dine fridage? Fridage? Jeg har sgu ingen fridage, du. Jeg er gift. Du er tidlig på den i dag. Kan du ikke se, at jeg skal hen og have en bitter? Jeg er tørstig. Er du tørstig? Så er der mælk her. Åh, oh, du. Er det en kvinde, der ligger derude? Kan hjælpe dig med det? Nej, der er ikke noget at gøre. Hun er død. Det ser forresten mærkeligt ud. Hun har noget reb om halsen. Du må ellers få fat på stationen.